Jeg vil starte med at præsentere den PowerPoint, som er blevet lavet i forbindelse med Skills i 8. klasserne. PowerPointen er lavet i samarbejde med EUC Syd og SOSU-skolen i Aabenraa. Først så blev dagens program præsenteret for eleverne. Herefter så blev opgaverne præsenteret, og det sprang vi faktisk over. Så den her slide, den sprang vi over. Så blev der snakket noget omkring arbejdslivet og hvorfor det var vigtigt at vælge den rigtige uddannelse fra starten. Det var ikke noget, jeg stod for, det var EUC Syd, der stod for den del. Så blev der fortalt noget om adgangskravene til EUD og EUX. Der blev vist en lille film, dit uddannelsesvalg. Så gik EUC Syd ind og fortalte noget om deres uddannelser, hvilke områder man kunne vælge imellem, og hvad man så kunne blive med de forskellige uddannelser. Så var det vores tur, altså IBC, Handelsskolen. Vi startede med at fortælle noget omkring handel, hvad det vil sige at tage en handelsuddannelse, hvad det vil sige at tage en detailuddannelse. Så snakkede vi om EUX, hvad det vil sige at vælge en EUX, og hvad den gav adgang til, at man med en EUX også kunne vælge kontor. Så blev der snakket om, at med EUD/EUX på handelsskolen, det var den hurtigste vej til at tjene penge, fordi hvis man sad på gymnasiet, så fik man jo kun SU, og hos os, der fik man løn, når man var ude og have sin elevplads. Og så blev der fortalt noget om, hvilke jobmuligheder man havde, når man valgte handelsskolen. Så gik SOSU-skolen ind og fortalte noget om deres områder, og hvad man kunne blive med deres. Og de fortalte også noget om skolen, hvad man alt sammen lavede dernede. Og så var der spørgsmål til eleverne.